Vi kører stadigvæk i Dänemark, Toscana, som vi faktisk er på vej til at eksplodere dernede i Italien med 10.000 smittede per 1 million indbyggere. Så hvad gør vi? Det er jo det, vi sidder og overvejer nu. Skal vi køre til Kroatien i stedet for? Vi skal tage en beslutning nu her. Videoen præsenteres i samarbejde med Ny Vejle Caravan. Så har vi taget en beslutning. Vi er jo ikke ret langt fra Hamburg nu. Og hvor tager vi hen så? Italien. Italiano. Vi holder fast i vores italienske, fordi vores konklusion er, at inderst inde er det nok der, vi helst vil hen i år. Vi skal se, om vi kan komme lige om på den anden side af Kassel nu. Der er nok 400 km endnu, tænker jeg. Og så tage en overnatning på en eller anden standplads, eller hvad vi finder, ikke? Ja. Vi er 100 km fra Kassel. Ja, 126 fra Kassel. Hvis det er sådan noget lortevejr i hele Kasselområdet, så kører vi altså videre. Det gider vi ikke, at skal til at overnatte i. Jeg har da forestillet mig, at vi skulle have bordet ud og have en kold øl eller et eller andet, ikke? Så er vi simpelthen nu har vi kørt ind i Fulda. Det er sjovt, Fulda, det er jeg synes en by, jeg har set mange gange, når vi kørt på ski. Vi har aldrig været herinde. Men der skulle være en plads, vi har fundet. Og det holder op med at regne. Det er simpelthen fantastisk. Så er klokken 8:15. Nu ser vi lige, prøv lige at se, hvor smukt der er her. Søen og så videre. Okay, sidste gang vi var på turen, der var det jo Hannover eller Hannover, hvor vi ude ved det her slot. Det må vi sige, der er altså ikke så meget slot, hvor vi er nu. Men 5 euro, det tror jeg, det er fair nok. Den der restaurant der, I fandt herinde, den vi var gået efter den. Det var sådan en golfklub, den var lukket. Så orkede vi ikke mere, så blev vi enige om, så tager vi noget tapas herhjemme. Godmorgen. Godmorgen, Bo. Jeg skal jo teste det her vand. Boost står der nu. Så nu skal vi simpelthen se, om det lykkes for mig at få varmt vand. Det er stadigvæk koldt. Meget koldt. Det er lækkert frisk, ikke også? Frisk. Der er pingviner herude. Ja, hvis bare man har tålmodighed til at vente bare 2 minutter, så kommer der rent faktisk varmt vand i brusebadet, som vi heldigvis får glæde af på resten af turen. Det er vores rigtig første tur, fordi det tæller sgu ikke at køre på Jelling og Råk under broen og sådan noget, hvor man bare kører hen. Der får vi ikke rigtig brugt bilen og finde ud af, hvordan den virker og så videre. Det gør vi nu. Så nu er det, jeg føler næsten, vi er sådan lidt, selvom vi har været på nogle ture, at vi sådan lidt starter forfra sådan. Og det. Men jeg må indrømme, jeg har, at vi har, den har 130 heste. Og jeg er bare sådan lidt nervøs for, om det var nok nede til Kasselbakker, men det gik sgu fint. Kan du da lige vende mad der? Ja, du har smurt knækbrød til mig. Ja, vi skal jo holde chaufføren kørende. Hvorhen er vi egentlig henne nu? Hvad er det? Jeg ved det. Vi er på en resteplads et eller andet sted i Tyskland. Ja, 510 km fra, der var den der sø. Komosøen. Stadigvæk i Schweiz. Vi var lidt i tvivl om, vi var kommet ind i Italien. Det er vi ikke nu.
Det blev så til Schweiz, Ja. fordi at, det var simpelthen noget rod og forudbook noget på den der Como-sø. Så hvordan var det helt den første, du sagde, hun ringede til? Eller hende, du ringede til? Hvad det, hun sagde? Jo, vi er fuld. Vi er fuld. Jeg vil sige, dem jeg snakker med, de er jo så meget søde og rare. Men de havde stadig ikke plads til os, så... Trods en nattetemperatur på kun få grader udenfor i det høje St. Moritz, kan vi glæde os til en dejlig nats søvn i vores lune autocamper. Og vi er nu klar til en ny dag. Så er det så alt i gang over ved dig. Ja, jeg skal lige vente til at have lidt plads, men det går fint. Vi er jo, ja, som sagt, stadigvæk Schweiz, 1800 meters højde. Og det der er... Det er jo bravende solskin derude nu allerede. Men det er måske ikke enten 12-13 grader eller noget, som er på tærsken. Men prøv lige at se vejret her til morgen. Klokken er 8. Og så har vi sådan et vejr som det her. Vi forlader St. Moritz og smukke Schweiz i første omgang, for at sætte snuden imod Como-søen i Italien, som vi har fået anbefalet af nogle af vores campingvenner Kis og Chris, som vi mødte på en tidligere tur til Alsace. Videoen præsenteres i samarbejde med Ny Vejle Caravan.